Hvad får blodet til at størkne, hvis der går hul på et blodkar? Blodpladerne, ilten eller blodcellerne? Blodbladerne. Blodpladerne, det er rigtigt. Mundsmedarbejde. Det flyver frem. Hvad sker der, hvis kroppen ikke kan kontrollere sukkerindholdet i blodet? Så får man for lavt stofskifte, så får man diabetes, Ja, diabetes. sukkersyge, Nej, så får man for mange røde blodlegemer. ja, B. Skal vi prøve at gå tilbage? Vend en omgang. Hvad er vi altså så? Hvor har vi rørknogler? Ryggen, hovedet, arme, ben. Arme og ben. Ja.